De fleste kender slæbebåden Jakob, som ligger ved Dok 1. Det er blandt andet julemanden, som kommer til Aarhus med Jakob. TV Aarhus har fået en helt særlig tilladelse til et besøg i blandt andet maskinrummet, hvor frivillige hver tirsdag sørger for, at alt fungerer. Vi, der samles, det er cirka en tredjedel ud af vores frivillige omkring 40 mennesker. Så der er 10-15 mand, der møder på arbejde hver tirsdag året rundt. Og det er det faldende vedligehold af fartøjet, som kræver en hånd. I maskinrummet er det maskinmester Finn Søgaard, som har ansvaret på denne tirsdag. Vi står her i Jakobs maskinrum, og jeg står her foran med manøverpulten. Og man kan så for øvrigt også se her, dåseattesten. Den er fra 1973, en BRV Alfa. Det er jo ikke den originale, men på et tidspunkt har man altså skiftet til den her. Og herfra, der kan vi starte motoren, og vi kan se, hvordan den kører i omdrejning og forskellige tryk, smøreolie, kølevandstryk. Og dit arbejde, det består i om tirsdagen lige kigge på den? Ja, hvis der er noget, vi er blevet opmærksom på i løbet af ugen, eller hvis vi har været ude at sejle, der måske er en utæthed ved kølevandsrør. Hvor er det? Hvad er det? Ja, men det kunne være op ved sådan en termometerføler, for eksempel. Hvis der var en utæthed, ja, så kan vi jo reparere det her om tirsdagen. Hvad er I gang med i dag? Jamen, der er noget op ved reglingen, der er rustet. Og der er der så et par mænd, der er ved at skifte i stykker. Skære det dårligt ud og svejse nogle nye stykker i. Det her, det er den originale eltavle fra 43. Og man kan se sådan noget som kontakter. Det er ikke noget, man laver i dag. Men skyren til side, så kan han knalde ind. Men det virker stadigvæk, selvom det er fra 43. Og man kan starte, for eksempel starte luftkompressor, der er med løve og luft. Der skal startes. Der er nogle ventiler og noget, der skal manøvreres med, så man kan få trykt luft hen til hovedmaskinen. Ud af den flok, der er her, der er der lavet sådan en vagtplan. Så det er cirka hver fjerde uge, man har vagt. Og så tager man de sejlture, der er denne uge. Okay. Og så er man jo fri 3 uger igen. Det er jo ikke hårdt arbejde.